er til 115 Løgstør. Vi er til et møde her i Tunesien, hvor vi har haft en rigtig fed oplevelse. Jeg skal glæde mig til næste gang vi mødes til formandsturen nede i Svendborg, og så glæder jeg mig rigtig meget til, at vi skal til Nepal og ses dernede. Så se at komme ud af busken og få jer meldt til og få en kæmpe oplevelse sammen med andre supertablere ude i verden. Hej! Anders Brøndved er til 39 Nakskov. Jeg står nu til EMA i Tunesien, hvor Danmark igen var den største delegation. Det var vi også ved Nordisk Tablermøde i 2014 i New York. Vi var det også ved Nordisk Tablermøde i Island. Det skulle vi gerne blive ved med at være, både i Nepal og hvor vi ellers kommer hen. Jeg håber at se en masse af jer ude i det danske land og også internationalt, sådan så vi kan table sammen. Vi ses. Hej så. Mark Lyngø er til 31. Ja, så er vi her i Tunesien, og vi er til frokost efter vi har arbejdet hårdt med et stort valg og en vigtig beslutning. Men vi har en masse minder med hjem, og som I kan se, så er det ikke kun minder, men også diverse udstyr og oplevelser bag ved mig, som vi tager med hjem. Så jeg kan kun anbefale jer at komme ud og opleve verden sammen med Traveling Tablers. Vi ses derude. Kom ud af busken. Velkommen til Tunesien. Her sidder vi 3 ganske almindelige, hyggelige tabler på 3 forskellige klubber og hygger os ude i sandyngerne og snakker lidt om, hvor vi egentlig er. Brian, hvor er vi egentlig henne? Vi er til EMA-møde. EMA? Hvad er det? Jamen det er de 32 lande, vi har i Europa og den nordlige halvkugle. Ja. Det er super. Vi har lige fået Rusland med. Og Rusland, ja. Der var du med over, ikke? Det var jeg. Og det der er vigtigt også for at komme ud og vise flaget, det er at møde de internationale tabler. En af formålene med European Veteran Association, som er i nu her, det er også for at hjælpe de klubber, som måske er små og nystartede. Og der har vi et ansvar som Danmark, fordi vi er sådan et rejseland og hjælpe til det. Så det gør vi selvfølgelig gerne. Men Brian, skal man have en eller anden kæde på for at være med? Nej, overhovedet ikke. Altså de her fantastiske møder, det er jo et spørgsmål om at table, fordi vi kan og fordi vi har lyst til det, ikke fordi vi skal. Så det der med, at man skal have kæder eller titler, det er bestemt ikke en must for at komme ud og rejse. Det er pragtfuldt derude. Så. Hej tablere ude af det danske land. Nicky Christensen er til 35. Ej, jeg klipper bare fra. Nej, okay. Jamen, jeg er blevet delt op, og det bliver rigtig, rigtig spændende. What's it, motherfucker? Who is this? What the This is RTBI. We are doing a really great job. You're not by yourself. No? You're here with your brothers. At tabler never From a travels different alone. others. Exactly. So you EMA see, meeting? you walk by yourself and you have a friend that comes, and another friend. Hey, Yeah, even though he's from Dutch And you're land. from Germany? I'm from Dutchland. Oh, Dutchland. Yes, that's really exactly. great. Lady circle. We can be if you want us for to your own be. association? Yeah. Sorry, what? Do you make a movie Are for you this? promoting us internationally? Yeah. Wonderful. So, Yeah. every, Travel internationally. Travel internationally. You only have one round table life. Do it. Just do it. before it's too late. Exactly. Yes. Come out, join us, see you there. If you don't do it now, do it tomorrow. But do it. Hvem kender vi, som vi skal have kyst? Det, vi har ikke glemt. Vi har ikke glemt. Nicky Christensen er til 115 Løgstør. Jeg er sammen med de her klovne her. Jeg er til møde i Nepal. Nej. For helvede! Vi snakker til danskerne. Ja, for fanden. Ja. Danskerne snakker om at holde sommer i Danmark, men for fanden, det er jobber, de skulle være. Men i november kommer de til Lyksele for NTM. 3. til 6. november. For fanden, ses der. Og vi skal være stive!